Jeg synes, det er et rigtig godt koncept. Vi er på byttemarkedet i Gentofte, hvor konceptet helt kort er: giv hvad du har, tag hvad du vil. Og folk har da også fået tømt godt ud i gemmerne. Jamen, vil du ikke nu velkommen til at kigge? Vi har ting for børn herude og for voksne. Der er bred enighed om, at byttemarkedet er en god idé. Man får både ryddet op i sine ting, og man kommer måske også til at få nogle nye ting med hjem. I stedet for, at de bliver sat ud til storskrald eller smidt ned i nogle container, så får de nyt liv tingene her, så de bliver til glæde for andre mennesker. Der er dog også en dybere tanke bag dagens marked. Du gavner miljøet ved at genbruge. Tingene bliver forlænget levetid, og det vil sige, at du går ikke ud og skaffer noget nyt, men du kan bruge nogle ting længere. Og det får nyt liv, fordi ofte så er de blevet trætte af nogle ting. Men for andre, der er det noget nyt og friskt. Og så får du forlænget det. Folk kommer dog ikke kun for at skåne miljøet. Konceptet synes jeg godt om. Jeg er studerende også, så jeg har ikke så mange penge at råde med. Så. De brugte ting finder nye ejere, og dagens fangst bliver vurderet. Jeg har for eksempel fået 6 kilo kattemad. Synes jeg er meget godt. Min dreng har drømt om sådan nogen her. Og så tænkte jeg, at dem tager jeg med hjem til ham, for han flytter lige om et øjeblik. En film med Quentin Tarantino har lavet. Ja. Der var en, der fandt et enkelt glas her. Bare et glas. Matchede dem, hun havde derhjemme. Og de besøgende kommer helt sikkert igen næste gang. Det er simpelthen være min nye hobby, det her. Så kan jeg slippe af med lidt med jævne mellemrum, og så kan jeg finde et eller andet, vi lige står mange. Så jeg er fan.